blæser godt nok rigtig meget i dag, så jeg håber, at lyden bare går rimelig igennem. Jeg har startet lidt her med en smule vind i ryggen. Og det er bare meningen, det skal være en kort eftermiddags aftenstur her. Det kan jeg egentlig rigtig godt lide at tage afsted på, fordi at de her dage, hvor man bare lige har haft sådan en lidt hård dag, eller egentlig trænger mest til lige at komme hjem og ligge på sofaen. Hvis man så lige i stedet for lige tager fiskestangen i hånden og bare lige kommer afsted et par timer, så er det faktisk som om, at man bliver fyldt op med energi igen, i stedet for at man ligger der på sofaen og får lavet ingenting. På sådan en tur her, jeg har selvfølgelig taget sted hen, hvor jeg tænker, at vinden står rigtigt, og ikke se her, der er rimelig gang i vandet. Men det er stadigvæk klar nok til, at fiskene kan se noget, og så videre, og så videre. Det har jeg selvfølgelig kigget på. Men egentlig, så en tur her, det er ikke en tur, hvor jeg egentlig går helt så meget op i, at skal fange noget, som jeg gør på så mange andre ture. Man kan aldrig helt lade være med at håbe, og selvfølgelig håber jeg, at også jeg fanger noget i dag. Selvfølgelig gør jeg det. Men det er egentlig mere for, som jeg også sagde i introen, altså det er balsam for sjælen, det her. Det er egentlig mest bare for at komme afsted, komme ud og få noget vind i håret, og få svunget fiskestangen. Og kommer der så et bid, jamen så er det super fedt. Generelt set, så kan man sige, at jeg ligger nok et sted midt i på den skala. Hvis man har sådan en skala, hvor at man er i den ene har lystfiskere, der kun fisker for at komme ud og få vind i håret og nyde naturen. Og i den anden ende af skalaen, der har vi alle dem, der nærmest er konkurrencefiskere, og det gælder kun om at få store fangstbilleder osv. Jamen der ligger jeg nok, hvor de fleste lystfiskere er flest. Et sted cirka midt i. Jeg vil gerne fange noget, og jeg kan godt lide at nørde grej, og jeg går meget ud af det osv. Men jeg går altså ikke grædende i seng, fordi jeg har nogle nulture. Det gør jeg ikke. Slet ikke, faktisk. Der var lige en nap der. Det er nok hornfisk. Lad os se, om der sker mere. Nu blev jeg i hvert fald lige revet ud af mine tanker for en stund. Ja, der var nap igen. Jeg tror, det er hornfisk, der er efter den. Så er første hornfisk på. Der er masser af nap fra hornfiskene endnu. Så har man nogle børn og noget, der skal med ud og fiske, så er det altså super, super børnevenligt, det her med at komme ud og få fanget nogle hornfisk. Der er rimelig god garanti, hvis man er de her steder, hvor der er mange af dem, at det giver nogle hug. Og vil man så gå lidt mere målartet efter dem, så kan man jo sætte noget silkesnor på i stedet for en trækrog. Det er jo både godt, fordi hvis man har børn med, at så er der ikke nogen kroge, de sidder fat i. Men altså, det er også min oplevelse, at man kroger flere af dem. Så det er en god idé at gøre, hvis det er det, man virkelig går efter. Jeg håber jo altid på, at der også er en havørred, man kan fange. Og det vil sige, at hvis jeg sætter silkesnoren på, så er der jo nul chance for at fange en havørred. Så det gør jeg ikke. Jeg er også så meget afsted, at jeg skal nok få fanget de hornfisk, som jeg gerne vil fange, og få styret de lyster. Så jeg tager bare det med, der bliver kroget, og jeg har selvfølgelig sørget for i dag at få sat en ny krog på. Og det var også ved at være tid til, at jeg skulle have skiftet selve forfanget ud. Da jeg jo fisker med min yndlings sølvsnorebasse igen. Og der var hug igen.
Men det sidder ikke fast. Nå. Det var tid til at få skiftet forfanget ud også. Fordi snorbassen sidder selvfølgelig dernede og der er rundt på forfanget. Og det gør jo, det bliver jo slidt. Så man skal lige huske at få det skiftet, inden at man står i den uheldige situation, og man har en god fisk på, og det knækker. Så tjek det lige en gang imellem, hvis man har sådan nogle færdigrikkede forfang, ligesom jeg har. Men selvfølgelig ud over det, hvis man ikke kører færdigrikket forfang, men i stedet for at rigge det op for hver eneste gang. Der så er man på igen. Der har været mange, mange, mange hug. Det er jo så tid siden, der var en, der hang på. Vinden har stillet en lille bitte smule af, men tiden løber også, og jeg har hygget mig nu her en halvanden times tid ved fjorden. Og det er jo dejligt at se, at der stadigvæk er masser af liv af hornfisk. Men der er langt mellem havørreden, og det er også det jeg sådan fornemmer, at mange andre fiskere ved fjorden lige nu siger. Selvom at det jo bare er pissefedt vejr til fiskeri, så er der altså et stykke vej mellem fiskene, og det er sgu også okay. Så er det lidt sjovere, når man så endelig fanger dem. Jamen allerede med i dag, jeg kan ikke lade være med at gå sådan og se lidt frem til, at jeg skal til Storåen igen. Det gør godt nok stor indtryk på mig, da jeg i weekenden så det der laks, der blev landet. Jeg håber virkelig snart, det bliver min tur. Så jeg ved godt, det er virkelig et tålmodighedsspil, det der med de laks. Men jeg skal i hvert fald afsted her i weekenden igen, det er der ingen tvivl om. Og jeg glæder mig som et lille barn. Men tiden løber som sagt, og det betyder også, at det er ved at være tid for mig til at gå mod bilen igen og pakke sammen. Der bliver selvfølgelig taget et par kast på vej tilbage, så med mindre at der kommer et lille PS med en fisk der, så bliver jeg taget af for nu. Og håber, at I nyder de her lidt casual videoer her, hvor jeg bare lige tager afsted en eftermiddag og fisker lidt. Og I kan tåle at høre på mig sludre lidt her. Og i så fald, så smid lige et abonnement på kanalen her, så I kan følge med i de videoer, der kommer for eftertiden. Og ellers så vender jeg stærkt tilbage med videoer i weekenden, hvor at det som sagt står på laks igen. Eller i hvert fald jagt på laks igen. Vi ses!